Dogcoach.dk er Danmarks nye træningsportal for alle hundeelskere. Her har vi samlet en lang række træningsvideoer, som kan hjælpe dig til at træne og aktivere din hund i hverdagen. Dogcoach er ideelt for alle hundeejere, som gerne vil lære mere om hunde, adfærd og træning. I en travl hverdag kan det være svært at finde tid til ugentlige timer på en hundeskole. Dogcoach lader dig træne præcis når og hvor det passer dig og din hund. Udover hundetræning får du også viden og gode idéer til, hvordan hverdagen kan blive lettere og sjovere for dig og din hund. Se videoer på mobilen, således du altid kan have Dogcoach lige ved hånden, hvis du træner ude i haven eller på gåturen. Vi håber, du og din hund vil finde timevis af underholdning og tips til, hvordan I kan få endnu mere glæde og udbytte af hundetræning i hverdagen. Vi glæder os til at byde jer velkommen på Dogcoach.dk.